Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video, som bliver en fødselsdagsvideo. Yay! I morgen, søndag den 3. juni, der bliver jeg 25 år gammel, der har jeg nemlig fødselsdag. Så jeg har planlagt at lave en lille fødselsdagsweekend for mine venner og min familie. Så i dag skal jeg ind på restaurant Sult og spise brunch med en masse veninder og venner. Og i morgen kommer familie og en masse andre venner hjem til os, og så laver vi noget hygge ned i byparken med noget pavillon og noget boller og lagkage og eftermiddagshygge med spil og musik osv. Og jeg tænkte egentlig, at jeg ville filme det hele, fordi det bliver en skide hyggelig weekend, og jeg glæder mig sindssygt meget. Mig og jeg har brugt hele formiddagen på at gøre rent og rydde op herhjemme, og vi mangler lige lidt. Vi kunne ikke nå det hele, inden vi skal afsted nu. Så vi må gøre det færdigt, når vi kommer hjem senere i eftermiddag. Og så skal jeg have handlet ind og bagt boller. Jeg skal nemlig bage. Nu vil vi se at komme afsted, så vi kan komme ind og få noget brunch og lidt hygge. Og jeg tager selvfølgelig jer med. Vi er lige kommet hjem fra en dejlig formiddag med brunch. Klokken den er 4:30 nu, så vi har været inde i byen og til brunch i 4,5 timer. Ja, det har vi. Og nu skal vi lige en tur i Bilka og handle de sidste småting. Og så skal vi egentlig bare slappe af og hygge os resten af aftenen. Mine forældre kommer i aften og skal sove her og hjælpe en lille smule til i morgen. Og så skal de selvfølgelig være med til festen nede i parken. Jeg har forresten lige sat mit hår op med min nye spænde, som jeg fik i fødselsdagsgave af mine dejlige venner. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det havde jeg ønsket mig. Og det passer jo perfekt til min gule kjole. Så det var dejligt, og det er jeg rigtig glad for. Og det er kampvarmt i dag, så hvis jeg ligner en, der sveder, så er det fordi, jeg gør det. Så det var rigtig dejligt, at jeg kunne få sat håret op. Nå, men nu må vi hellere se at komme afsted. Så har vi været over og handle det sidste. Og Elvira, hun gad ikke at ligge nede i sin barnevogn. Så der ligger ølene. Sådan er det. Nu skal jeg både bære dig og skubbe barnevognen med vores indkøbsting og vores øl. Og så bære Mark sodavandene. Du gør det dejligt nemt for os, skat. Du kan. Man skal huske at være sin egen. Elvira? Hej. Bærer I? Ja. Grupperne. Det sang vi danset til Lego og Myla. Godmorgen venner, så blev det søndag og min fødselsdag. I dag er jeg 25 år, og jeg føler mig ikke en dag ældre, og det er dejligt. Jeg elsker at have fødselsdag. Min familie er her nu. Min mor og far, de kom i går aftes og har sovet her. De bor jo på Fyn, så de bor her, når de er herovre, fordi vi har et ekstra værelse. Så det er rigtig dejligt. Så nu skal vi have noget morgenmad, og så skal vi have styr på de sidste ting. Min boller skal bages færdigt, min mor og jeg skal lige have bagt en kage. Så skal vi have stillet op og gjort det hele klar ned i byparken, og håber, at vi kan nå det hele, inden gæsterne kommer klokken 12. Vi har en lille bitte smule travlt, så jeg håber rigtig meget, at vi kan nå at have styr på det hele og være på plads, inden de kommer, så vi ikke skal rende frem og tilbage og gøre det alt for meget, når de er her. Kære elskede Frederikke og mor, Elvira og jeg ønsker dig en rigtig god fødselsdag og stort tillykke med de 25 år. Du kan godt åbne samtidig. Det var da sjovt. De her to. Godt. Så det her er en lille kompensation for den her. Så kommer den. Det er her begge to. Ja, ja. Ja, begge to er gæver. Den ene er en barneskæve, og det andet er en fødselsdagsgæve. Og så er der en lille ekstra ting for Elvira også derovre.
Jeg har ikke hånden op, så jeg gør det. De andre. Ja, du gør. Den anden må vi se på. Ja! Ja! Må man kæft? Det er ikke noget, der holder. Juppie! Det er så her, det lyser. Og jeg tror, at vi nåede det meste. Der er lige sådan de sidste små ting, der lige skal på bordet. Nogle af gæsterne er begyndt at komme. Mark, han er oppe i lejligheden og lige får styr på de sidste boller og det sidste mad. Og så tror vi, vi er ved at være der. For nu begynder gæsterne at komme, så nu er der ikke så meget mere, vi kan gøre. Jeg har sat et langbord op her, hvor vi alle sammen kan sidde og spise. Og så er der to pavilloner, hvor der er buffetbord indenunder og børneområde. Så børnene kan ligge i skygger. Og så kommer solen på et tidspunkt, og vi er allerede i gang med leg, og så min svigermor, hun skal ud i solen. Hun skal have noget farve. Hun skal sole sig. Hvad skal hun med skygge, når hun har sin solhat? Jeg har det skønt her i morgen. Ja. Så er festen slut, så nogenlunde, og nu sidder vi på altan med min søster og min svoger og min gode ven Tibben, og Elvira, hun ligger lige her. Og nu skal vi lige have noget at spise, og så vil vi sige tak for i dag. Det har været en fantastisk fødselsdag med en masse dejlige mennesker hernede i min have med biparken. Og jeg har fået nogle sindssygt fede gaver, og jeg glæder mig til at lave en lille video med alle mine gaver, som jeg kommer til at vise her på YouTube. Jeg har ikke modtaget alle gaverne endnu, da nogen af dem er bestilt online, så jeg venter lige til, at jeg har det hele, så jeg kan lave en samlet video over alle mine gaver. Skål i cola!
Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har kigget med. Jeg håber, I synes, det var en hyggelig video over min lille fødselsdagsweekend her. Det har i hvert fald været en sindssygt dejlig weekend. Husk at abonnere på kanalen og like videoen. Og så ses vi snart igen. Hej hej!